har trådt i den, før jeg... Kan jeg godt bare tage mine fødder af i håndklædet, og så ryger sandet vel ud? Ja. Lod du også dine sko stå dernede? Nej, de er lige her. Nå, det er bare... Ja. Ej, det er mystisk, hva'? Ej, hvor ser det ud. Jeg tænkte bare først, hvad fanden er det for et langt tusindben? Ja, jeg troede, det var stræk. Ej, hvordan? Kan jeg godt skylde fødderne derinde? Ja, sammen. Det var da... Det var da godt nok anderledes. Mhm. Jo. Prøv, så jeg lige prøve at gå væk så lidt.